Sådan ser den ud. Vejles midlertidige hjemmebane, 80 km væk fra idyllen og trygheden i Nørreskoven. Ja, der skal jyderne bruge Odense Stadion som afsæt for et forhåbentligt langt europæisk eventyr. Manden bag et godt Vejle-resultat i aften kan blive Erik Boye. Han skal holde nullet, og så skal Vejle score mindst to gange i den anden ende af banen. Her står Henrik Risum. Han er rykket ned som højreback i en 4-4-2-formation. Årsagen er den, at Dan Sørensen er gået i stykker. Han blev skadet under træningen i går. Her er Vejles formation. Altså Danny Jung helt på toppen. Peter Gravlund ved siden af ham. Og så måske en lille overraskelse over i venstre siden. I det bagerste forsvar, Peter Christiansen. Fordi Vejle frygter en smule, at rumænerne vil komme med presset over i Peter Christiansens side. Og han er ikke helt i optimal kampform. Spilleren her med nummer 7 hedder Ion, fornavnet Viorel. Han er en af profilerne på det rumænske hold. Dagens modstander, som hedder Otelul Galati fra den nordøstlige del af Rumænien. Otelul Galati, som ligger nummer 4 for øjeblikket i den rumænske liga, blev også nummer 4 i sidste sæson, forsøger at bryde monopolet. Mange klubber i den rumænske liga kommer som regel fra hovedstaden, og det er dem, der sidder på tronen. Dommeren i dag, ja, han er fra Kroatien, hedder Maric Goran, og det er altså Vejle i rødt. Og Vejle tilhænger i rødt på tribunen her på Odense Stadion. Forhistorien er den, at UEFA kun tillader, at man bruger sædepladser i forbindelse med de her internationale opgør af sikkerhedsmæssige hensyn. Og derfor har Vejle valgt at flytte kampen 80 km til Odense Stadion. Kapaciteten på Vejle Stadion, hvad angår sædepladser, ja, den er helt nede på 1300. Her Odense er den cirka 10-doblet. Nicolas Rael spiller på midtbanen hos Vejle. Og det gør han altså sammen med Kalle Fasius, Jesper Søgaard og Jesper Mikkelsen. Og på træner Ole Fritzens sædel, ja, der står om det rumænske hold, at det er hurtigt, det er kontantspillende, men det er også til at ramme på udebanen. Galatis resultater på udebanen har tidligere været svage. Til gengæld er de hjemme i egen hule en frygtindgydende modstander. Frispark begået af Nicolai Vahl. Og Galati er altså også i en 4-4-2-formation. Helt fremme ligger med nummer 7 Ion, og så Mihar Lache. Her er det Nicolai Vahl. Haraga rydder op. Og her Dragos Mihalace, en af to nye, som Otelul Galati har købt før denne sæson. Henrik Risum. Og kampens første hjørnespark. Gordignano dirigerer. Risum. Og så vil han nok prøve at ramme både Nicolai Vahl og Danny Jung. Allerede her tydeligt at se, at Jon er den store playmaker. Der slipper han igennem forbi Nicolai Vahl. Spidsvinkel, og Sønsen når ned. Men han går i bredden, han går i dybden, han tilbyder sig, han skaber chancer, når han afslutter selv. Spilleren med nummer 7, Viorel Ion. To chancer har der været i kampen, og de har faktisk været rumænske begge to. Spillet 14 minutter.
Den tager ham bagved. Kommer helt ned, Jan. Tanasis venstre ben. Lina! Risum. Nikolaj Wahl ligger helt frem. Det samme går Danny Jung. Den får lov til at passere. Udmærket indlæg af Henrik Risum. Fasius. Og Ken Scholz. Halache til Jon. Jan Søngsen her, en, skal man sige, lidt vagabondagtig tilværelse, han har ført de seneste par år. Kommer altså til Vejle før denne sæson for Silkeborg. Og han var ikke ret længe i Silkeborg, der købte ham i ikast. Han er næsten lidt på hjemmebane i dag, Jan Søngsen. Kommer oprindeligt fra Nørreby. Men spillet 17 minutter nøjagtigt. Anden første halvleg lidt på Utilul Galatis præmisser. Vejle mangler lidt struktur og så opfindsomhed. Og så får de lov til at køre bolden rundt i små cirkler, romanerne. Det er som regel med Jon, som igangsætter lige igen her. Danny Jung. Det er der, de har en tendens til at smide dem, ikke, Vejle-spillerne. Afslutningen først fra Tufan, derefter fra Stefan Valentin. Holdes anfører. Pæn lydkulisse, trods alt her på Odense Stadion. 3.000 er vi nok. Og grunden til, at man flyttede til Odense Stadion, det var også, at man ville være sikker på, at alle, der havde lyst til at se kampen, kunne komme ind og opleve den i Vejle. Og der var man altså stoppet efter 1.300 tilskuere. Henrik Risum, anden gang, han løfter den ind i feltet. Hovedstødsmulighed til Danny Jung. Okay. Anden gang, han drejer den ind i feltet, Risum sigter efter Danny Jungs hoved. Han kommer også op. Fint afsæt. Ikke så meget timing over selve afslutningen, men udmærket af Vejle.
Ken Scholz, Erik Bøje. Risum, Søgaard hjælper. Sammen gør Danny Jung. Risum til Sønsen. Begge med en fortid i Silkeborg. Og Ken Scholz. Danny Jung. Når vi hopper fra ham. Det er smukt. Kamufleret aflevering fra Jesper Søgaard. Tanase til Tofan. Har en mur af Vejle-spiller foran sig. Mihalace. Jon. Forfulgt af Kalefasius. Nikolaj Wahl satte sig i tackling. Der bonus. Og så er det Danny Jung. Søgaard. Risum. Og Fasius. Midtvejs i første halvleg. Vejle kommer længere frem på banen. Der mangler lidt endnu, men de er på vej. Tendensen forbedret her i de sidste 10 minutter, selvom Jesper Søgaards aflevering tager køkkenvejen. Ole Fritsen ude ved sidelinjen. Hans besked er, at der skal speedes op. Vi har en tendens til at varme bolden en smule, Vejle-spillerne, når de først får erobret den fra de boldsikre rumænere. Og så skal de altså sættes noget mere under pres. Det er op til to gange Jesper med efternavnene Mikkelsen og Søgaard på midtbanen sammen med Kalefasius og Nikolaj Wahl. Det her, det er Tanase. Peter Christiansen. Gravlund. Så skal han køre selv. Gravlund. Ja, okay. Fasius. Søgaard. Peter Christiansen rykker nu i højre side. Gravlund. Godt spillet frem imod Nikolaj Wahl. Og Vejles største mulighed midt i første halvleg. Glimrende stikning frem imod Nikolaj Wahl. Teknisk meget, meget høj klasse. Løfter den ind lige i løbebanen til Nikolaj Wahl. Og han kommer et lille skridt for sent. De overvejer lidt i Vejle, hvad de skal gøre med situationen her, fordi ambitionerne er til noget mere, til at blive blandt de store i dansk fodbold. Derfor er der en børsintroduktion på vej,
med håbet om indtægter på 35-40 millioner kroner. Samtidig skal der bygges et nyt stadion. Spørgsmålet er, om det kan gøres ved bare at udvide eller forbedre faciliteterne i Nørreskoven. Og det er i Nørreskoven, at Vejle er en magt. Statistikken i sidste sæson i Faxe Kondi Ligaen. 12 sejre, 3 uafgjorte og bare 2 nederlag. Vejle har kun tabt 3 af de seneste 35 hjemmekampe. Og i dag, i aften, hedder hjemmebanen altså Odense Stadion. Fasius glimrende, Nikolaj Vahl, og så skal den være der, Jeps. For første gang i 107 år spiller Vejle i en hjemmebane uden for Vejle. Og det er en god start på en ny statistik, det her. Nikolaj Vahl til 1-0. Kalle Fasius med stikningen, slået med ydersiden. Det er Nikolaj Vahl. Han er helt kold, og Vejle fører 1-0. Og kulminationen på en meget bedre Vejle-periode her midt i første halvleg. Det første kvarters tid lidt tøvende, men de seneste 14-15 minutter har jyderne siddet på kampen. Har nærmet sig rumænernes mål, og det er belønningen. Nikolaj Vahl, han er et eller andet sted inde i klumpen. Han har lige scoret til 1-0. Og arkitekten bag det hele, altså Kalle Fasius. Det er sådan, de skal rammes, rumænerne. De skal besejres her i aften med et par stykker. Ikke så respektindgydende på udebane. Til gengæld meget, meget stærk på hjemmebane, hvor de blandt andre har slået Juventus tidligere i UEFA-koppen. Sønsen læner sig op af et lille frispark. Men det her er forhåbentlig starten til noget mere for Vejle. Forhåbentlig blotter rumænsk Otilul Galati sig efter denne her scoring. Risum laver problemer. Muligheden. Erik Bøje ud. Risum træder i bolden. Prøver nærmest at danse rundt midt på den. Det var Mihalace, der var alene igennem. I stedet for Vejle. Peter Christiansen helt blank. Danny Jung kalder på den. Det bliver det ikke. Det bliver Søgaard, og det bliver ikke 2-0. Søgaard stadigvæk. Søgaard. Stadigvæk Søgaard med overblik. Her kommer Fasius. Rumænerne kaster sig ned, og Peter Christiansen. Dramatiske 45 sekunder. Det hele startede med Henrik Risums svipser i den anden ende. Pludselig var Mihalace fri. Det er Risum. Mister bolden, mister overblikket, mister fodfæstet. Mihalace. Og her sker det så 20 sekunder efter Peter Christiansen med den sidste Vejle-mulighed. En kamp, der har vundet farve, intensitet og et Vejlehold, der har kæmpet sig ind i opgøret. Og så en sprøk i dommer, der lader bolden rulle. Nikolaj Vahl, målscoren til Fasius, manden der lagde op.
og Risum. Manden, der var ved at koste en scoring. Han sætter en pres på i den anden ende. Den ligger ikke så dårligt, den der. Og Vejle indkast. Godt arbejde. Billedet på Vejles indsats her på det seneste. Jesper Mikkelsen. Fasius bagud til Kent Scholz. Og Risum. Danny Jung. Fornuftigt. Og Fasius render ind midt på banen og arbejder knokler derudad. Han er købt som erstatning for Finn Christensen. Her er han, Kalle Fasius, har flakket lidt omkring seneste års tid. Først OB, så et mellemspil i Ikast, og nu altså i Vejle. Og han skal udfylde tomrummet efter Finn Christensen, veteranen, der denne gang har gjort alvor af sine trusler. Og er stoppet. Mihalace. Så er det Peter Christiansen, der sætter sig igen. Og det lykkedes meget godt for Vejle-spillerne. Nikolaj Væhl. Ej, en stor mulighed, der var noget opsejling der. Tanase sætter lige et par Vejle-spillere. God aflevering ind i dybden til Jon. Ekborg kommer ud, viser overblik. Går lige benene på Danny Jung. Stefan. Lidt efter Mihalace. Og så hænger det en lille smule Vejle-spiller, men de får alligevel bolden foræret. Så ligger Peter Gravlund ind mellem to rumænske spillere. Og det bliver Leonard Nemtanjo, der lige kommer et skridt foran Gravlund. Men de er farlige, Vejle på øjeblikket. Og de sælger også ud ind imellem rumænerne. Det er det så en chance i den anden end. Mihalace sætter Risum og afslutter. I stedet for at betjene to holdkammerater ind midt på. Det får han vist også at vide på rumænsk. Det er han, Mihalace. Ny spiller kommet før denne sæson i belgisk. I hollandske klubber søgelys. Motilul Galati regner ikke med, at man kan råde ret meget længere over ham. Fem minutter igen tilbage af første halvleg. Peter Christiansen til Mikkelsen. Og Vejle fortsætter. Her kommer Nikolaj Væhl. Og Kalle Fasius bryder offside på Gravlund.
Sønsen. Sønsen. Til Nikolaj Wahl. Og Fasius til Søgaard. Vi har taget hul på de sidste 5 minutter af første halvleg. Første halvleg, hvor Vejle har spillet sig op. Godt indlæg. Og scoringen til 2-0. Manden med mest Europacup international erfaring på Vejles hold slår til igen. Nikolaj Wahl kigger ud imod Danny Jung, tror jeg. Der kommer afleveringen fra Danny Jung. Den er slået flot. Den er slået lige ind i løbet. Lige ind i panden, kan man sige, på Nikolaj Wahl. Og de sælger ud nede i det rumænske forsvar. 2-0-føring til Vejle. Og godt styret af Nikolaj Wahl. Der har undergået en lidt anderledes udvikling som fodboldspiller. Man hører tit om, at angribere i karrieren kommer længere tilbage på banen, flytter længere tilbage på banen. Nikolaj Wahl blev købt som forsvarsspiller. Han er nu rykket frem nærmest som hængende angriber, i hvert fald den offensive midtbanemand. Og nu har han altså slået til 2 gange i aften her på Odense Stadion. 4 minutter tilbage af første halvleg. 2-0-føring til Vejle. Det er helt efter planen og lidt til. De er altså dermed godt i gang med at hævne en lidt trist udgang på sidste års UEFA Cup-eventyr. Vejlespillerne røg ud til israelske Petak. Og det er her i UEFA Cup'en. De store indtægter ligger alene her mod et rimelig uinteressant rumænsk hold. Ja, der laver Vejle altså 1 million kroner. Og det er penge, der ikke står opført i nogen budgetter. Afslutning udefra. Nummer 4. Igen Catalan Tofan. Og Jesper Mikkelsen. Der havde et lille sammenstød med en rumænsk spiller i forbindelse med scoringen til 2-0. Ja, han er tilbage på banen. Meget, meget flot sidste halvdel af første halvleg her af Vejlespillerne. Risum kort til Søgaard. Han ligger heller ikke tosset. Det er nu, de har chancen for virkelig at slå til Vejle-spillerne. Danny Jung skal have støtte. Holder fornuftigt på bolden. Stadigvæk Danny Jung. Det er godt spillet, men der er offside på Kravlund. Det er Danny Jung. Kigge væk, finde. Men Peter Gravlund er lige trådt et skridt ind i offside-fælden. Men løfter et meget, meget opmuntrende, flot Vejle-spil her i første halvleg. Han sad 10 minutter i kvarters tid og frygtede lidt, om det her det kunne bære. Men 2 mål af Nikolaj Wahl og generelt en kæmpe arbejdsindsats har vist, at Vejle har råmateriale til at ruine i det, der så bliver UEFA Cup'ens første runde. Det her i aften, det er kvalifikationen.
Og fire danske hold er altså i aktion i denne uge. Silkeborg møder Sopotar fra Slovenien. Brøndby spiller i morgen Champions League-kvalifikation mod Košić. Og så er der Europacupen for pokalvindere på torsdag, FC København mod Qarabağ Abak fra Azerbaijan. Sønksen og Mihalace. Og så skal de altså bare holde de sidste sekunder af første halvleg. Vi kører på dommer Marek Gorans overtid. Afslutning udefra. Spiller med nummer 5, Valentin Stefan. Holds topscorer sidste sæson med 14 pletskud. Vi har fået to scoringer i første halvleg. Og en flot Vejle-indsats. 2-0 til Vejle. Og det er de tilfredse med. Både nede på banen og så på tilskuerpladserne. Her står det. 2-0. Målscorer Nikolaj Vahl efter 31 minutter. Og så stod han til igen 10 minutter senere. Det er et godt udgangspunkt før en halvleg. To forløsende mål. Det foregik lidt på rumænernes præmisser i starten. Hvorfor tog det så lang tid, før jeg kom i gang? Nej, men det har hele tiden været taktikken fra starten. Det var ligesom, at rumænerne prøvede at komme ind og spille lidt med, ikke? Og så skulle vi prøve at se, om vi kunne fange dem på de rigtige tidspunkter. Vi vidste, at de ville spille meget kompakt, hvis vi gik op og pressede dem. Så vi har ligesom prøvet at lokke dem lidt frem på banen, og det har så også givet bonus i to situationer. Hvornår har du sidst scoret to mål i en kamp? Nej, det tror jeg aldrig nogensinde, jeg har gjort. Det kommer nok heller aldrig nogensinde til igen. Hvad er planen nu for anden halvleg? Jamen altså, vi skal selvfølgelig gå ud og sørge for, at de ikke får scoret et mål, ikke? Og bevare roen og blive ved med at presse det op. Vi skal ikke presse fuldstændig vanvittigt, fordi 2-0, det er fint. Selvfølgelig, hvis vi kan score noget mere, så er det også godt, men vi har gudsku ikke forsere noget nu. De må ikke komme ind i kampen overhovedet med et mål. Anden halvleg bliver sat i gang. Om et øjeblik, Nikolaj Vahl satte Vejle i gang i første halvleg med sine scoringer efter 31 minutter og efter 41 minutter. Og som man sagde, det var en del af den store plan. Vi skulle slå kontra, vi skulle lokke dem lidt frem, og så satse på de chancer, der bød sig. Vejleplanen, den holder 2-0-føring. Nu kan man godt tillade sig at være en lille smule grådig, og så satse på en tredje scoring her i anden halvleg. Som sagt, Ole Fritsens regnestykke hedder en sejr på to mål i dag, og så handler det også om at holde nullet. Vi er meget klogere om 45 minutter. Her sætter dommer Marić Gordan fra Kroatien anden halvleg i gang. Ingen udskiftninger på Vejles hold. Og som jeg ser det heller ikke hos Otelul Galati. Facius bagud til Erik Bøje. Og det er altså vigtigt for Vejle at få en sejr, få den så stort som muligt. Her kan den udbygges. Muligheden for scoring til 3-0 til Peter Gravlund. Nikolaj Vahl. To stationer over en banehalvdel. Nikolaj Vahl har lige afleveret til Peter Gravlund. Han tager sigte. Risoms hjørne. Det er inden. Muligheden til Peter Christiansen, tror jeg det var. Kalle Facius med grovfilen ind til Danny Jung. Og så Sønsen. Gravlund. Mihalace. Ken Scholz. Mihalace.
Lyon. Ken Scholz med overblik. Peter Christiansen vælger det rigtige. Slipset er begyndt at stramme lidt på cheftræneren Vasile Simonias. Time spillet. En halv igen. Og Kalefesius arbejder til Risum. Tre Vejle-spillere stormer fremad. Ikke offside på Danny Jung. Nikolaj Væhl igen ind i feltet. Får bolden der. Og så skal de i bund. Der er mere i det her end bare to scoringer til Vejle. Peter Christiansen stærk. Teknik. Og så Jesper Søgaard overlader bolden til Risum. Fasius skal snuppe et par meter. Så Danny Jung igen i højre side. Så går han selv. Danny Jung glimrende spillet. Muligheden. Og scoringen til 3-0. Jesper Søgaard, Vejle, super disciplineret. Venter til chancen. Er der venter til åbningen? Er der? Og venter så på Danny Jungs driblinger. Lidt af et gennembrud, han får i aften i Vejle-trøjen. Danny Jung. Andet oplæg til en scoring. Der kommer han, spilleren med nummer 10, Jesper Søgaard. En lang tog, 3-0-føring til Vejle. To gange Nicolai Væs. En gang Jesper Søgaard, og uden for billedet masser af dramatik. Et gult kort til spilleren med nummer 5. Valentin Stefan, fordi han gik lidt hårdt til Danny Jung. En højt løftet albu. Men ellers så er det Vejle, der har de store armbevægelser i øjeblikket. God kort til Valentin Stefan. Og 3-0-føring til Vejle. Og hovedstøds forsøg fra Emil Spjætter. Dukker op der. Og så lige farven på Erik Bøje. Risum og Ion. Nyt hjørnespark. Og lige at kende kram.
Tanase. Jon er inde i feltet. Nikolaj Væg. Skal vi nok lige inden hjørnesparket nu udført have en vejledudskiftning. Den kommer her. Peter Gravlund forlader banen efter en stærk indsats. Ole Fritsen turde bringe ham. Også selvom han ikke rigtig har haft kamptræning her på det seneste. Peter Christiansen har virkelig slået til. Nu er kræfterne nok sluppet op. Med nummer 22, Claus Eskildsen. Nu skal vi lige have fat og styr på, hvad det medfører ændringer. Så har Claus Eskildsen i hvert fald gjort opmærksom på sig selv. Jon. Danny Jung. Et og væk. Risum. Til Danny Jung. Chance udefra. Og forsøg på at slå en rundskæv. Fra Valentin Stefan her. Ny mulighed. Godt noget ned. Erik Bøje. Katalin Stefan. Tæmning, afslutning og redning. Erik Bøje, den kommer meget, meget hurtigt. Det er godt set. Det er godt reageret af Vejle målmanden. Og det bliver farligt, det der. Noget af en hovsa tilbagelægning fra den ellers så rutinerede Valentin Stefan. Her kommer Vejle. Og ingenting selvfølgelig. Til Jesper Søgaard. I stedet frispark. Til rumænerne. Mihalace. En forvirring nede i Vejle forsvaret. Sønsen med en god fod. Og Risum. Tanase, Jon over for Sønsen. Sønsen afventende. Og så kommer udskiftningen, tror jeg. Kasper Dalgas kommer ind. Og Nikolaj Wahl forlader banen. Tomålskytten Nikolaj Wahl. Kanonindsats. Og meget, meget betydningsfuld. Igen i aften viste han, at han kan være på pletten på det rigtige tidspunkt. Kasper Dalgas kommer altså ind. Og han har fået en besked. Det er knokle de sidste 12-13 minutter. Her er Dalgas. Til den anden indskiftede Claus Eskildsen. Målscorer Jesper Søgaard. Til Risum. Og ikke offside. Dalgas. Og hjørnespark. Vejle. Så stjæler de lige et minuts tid, Vejle-spillerne. Henrik Risum.
Danny Jung op. Jesper Søgaard. Vinde. Hej, sæt den bold. Og den anden rumænske udskiftning på vej ud af banen. Katalin Tofan er nummer 4. Og så får vi Costin Marles på banen. Michael Scholz. Og jeg har lige fået stukket en sædel i hånden ned fra sidelinjen, hvor reporter Frederik Lausen fortæller, at Nikolaj Wael var skadet. En forstrækning på højre baglår ville ellers gerne have gennemført kampen. Men de sidste 10 minutter altså Vejle uden Nikolaj Wael. Og også uden Peter Christiansen. En af dem, der kom ind, Kasper Dalgas, spilleren med nummer 20. Utilul Galati. Det var hængende muligheden for kontra. Nu prøver de at trække dem offside. Chancen smidt væk af Kasper Dalgas. Rige som arbejder. Et bøje. Lyver ind på stregen. Og lidt tumult. Det er Jesper Mikkelsen sammen med Mihalace. I stedet Danny Jung. Jesper Søgaard. Riesum igen med frem i højre side. Den ligger godt. Og Danny Jung kaster sig ind for at afslutte. Det er også gerne have en scoring som belønning for en stor indsats i aften. Så har Vejle opbrugt sin kvote af udskiftninger. Alex Nørlund kommer ind og får de sidste 8-10 minutter som erstatning for Peter Gravlund. Så bliver det spillet tynd i venstre side. Den takling der, den sidder godt nok fra Jesper Søgaard. Sønksen står fast, og Ken Scholz fornuftigt til Fasius. Mikkelsen hjælper glimrende. Danny Jung. Og frispark begået af Tanase. Så masser af plads til Jesper Mikkelsen på venstre kanten. De skynder sig ind i feltet, flere af Vejle-spillerne. Den aflevering til Alex Nørlund ligger ikke så godt. Nu skal de passe på, at det ikke knækker over. Claus Eskildsen. Danny Jung i bund. Muligheden pludselig, men derinde står Erik Bøje. Mihalace får en kontra med sig.
trykker af. Og 2 minutter tilbage nu. Danny Jung, ikke offside. Det her, det er hans chance. Det har været hans kamp. Har han overblikket? Danny Jung, han er fri. Og han kunne tage 3-4 meter mere. Men det er svært. Og det ville også være forkert at være efter Danny Jung efter den her kamp i aften. Se der, han kunne have gået et par meter mere, men han vælger at trykke af. Og han har været flittig, driftsikker. Han har skabt chancer, Danny Jung. Og han har været en af grundene til, at Vejle nu fører med 3-0. Ude ved sidelinjen, der har UEFA's repræsentant lige været op med skiltet og markeret, der er 3 minutter tilbage. Det er altså tillægstid. Og den har vi taget hul på. Her hvor Kalle Fasius skal have frispark. Jeg kalder jo Nørreskoven for Fort Vejle, men de har gjort deres til, at det her har været en hjemmebane. Fansene fra Jylland, der har taget turen 80 km til Fyns hovedstad, Odense Stadion. I aften en 3-0-føring til Vejle og en topmotiveret indsats, en intens fodboldkamp og et Vejlehold, der startede en lille smule usikker, men så pludselig slog til midt i første halvleg. Og siden har arbejdet disciplineret. Spillerne har hjulpet hinanden. Og nu er alle muligheder der for at sikre sig adgang til næste runde. Henrik Risum, en 4-0-føring. Danny Jung vil have bolden. Risum bliver hængende. Risums næste mulighed. Slår den langt. Og Vejle får et hjørnespark. Jesper Mikkelsen fik chancen fra start i dag. Han sidder på en af de mere usikre mandater i Vejle-truppen, men han har arbejdet godt. Det samme har Søgaard gjort i den modsatte side, som scorede et mål, Søgaard altså. Men også stort, stort spil nede bagved af Jan Sønksen, af Kent Scholz, af Kalle Fasius, der startede på den defensive midtbane. Og nu er sluttet på pladsen som venstre bak. Alex Nørlund takler. Måske 1 minut tilbage. Jon Nørlund til Søgaard. Så er det Dalgas. Men imponerende
rigtig godt af Vejle, der har vist vejen for dansk klubfodbold i de her dage, hvor også Brøndby skal ud i Champions League-kvalifikationen, og FCK er med i Europacupen for pokalvinderne. Erik Bøje har haft et par store redninger undervejs, blandt andet i første halvleg, hvor han stod ansigt til ansigt med Mihalace. Og det er et studie af to trænere. Den ene kan være tilfreds. Den anden, han er langt hjem. En 3-0-føring til Vejle. Og her Ole Fritzen. Med et smil. Ikke en mand med de store sejrsattityder, men han har gjort sit hjemmearbejde. Vejle førte det hele ud i livet i dag. Planen passede. 3-0-sejr over Otelul Galati fra den nordlige del af Rumænien. Der er altså returopgør om 14 dage. Der venter en hård opgave for Vejle. Scoringerne får vi her. Nikolaj Wahl til 1-0 efter 31 minutter. Danny Jungs aflevering. Der kommer Nikolaj Wahl ind i billedet. Og han hætter den perfekt ind. 2-0-føring. Og så i anden halvleg. Spillet godt og vel en time. Jesper Søgaard sætter sig igennem og sikrer Vejle en formidabel udgangsposition før returkamp om 2 uger. 3-0 til Vejle over rumænske Otelul Galati. Tillykke med det flotte resultat. Hvordan vil du beskrive dit holds indsats i dag? Jamen, der er jo ikke ret mange pletter at sætte på den store. Vi gør det i store træk meget flot. Og kunne have lukket kampen yderligere. Jeg kan godt se, at du har hele følelsesregisteret igennem hernede til sidst. Var det, du ville gerne have haft den sidste scoring der? Ja, og der er op til flere muligheder. Vi kunne have gjort det helt færdigt i aften. Altså, vi skal være tilfredse med det, vi har lavet, synes jeg. Hvordan du vurderer nu jeres muligheder for at gå videre til næste runde? Jamen, de burde være gode. Det vil jeg sige, de burde være gode. Hvis ellers vi kan bevare hovedet koldt dernede.